handler om at sætte bier fri. Giv dem en udløsning, en forløsning. Løs dem ud til resten af verden og sige, hvad så mand, nu tager du bare til Argentina og Uruguay og Toga og Afrika og alt muligt, mand. Får noget pik, der er meget længere end min. Jeg har det dårligt. Hvad fanden har du lavet? Gået med en hund hele natten. Det bedste kur mod tømmermænd, ikke? Det ved du godt, det er en tur i vandet. Nu ringer jeg til ham og ham der, vores, ham der, vores lille ven der. Vores lille slavedreng, Anders. Så skal vi fandme i vandet sammen. I går bare i forvejen, jeg kommer. Du har ringet til Christian Hammer. Jeg har som altid tenniskoene på. Men lige nu laver sikkert noget andet sjovt. Så lige en skid eller sådan. Så hører du sgu fremme og hovedet som muligt. Hej hej. Det er hammer fedt. Vi bader lige om lidt. Stranden den er klar. Og jeg er Hammers far. Jeg boller ham i munden, jeg boller ham i numsen. Hammer, han er bare en dejlig dreng. Woo! Se, MJ, det der hus, det er eksploderet. MJ, Stars er eksploderet. Huset er eksploderet. Der er havnens perle. Skal jeg ikke holde det? Hvor er det nederen? Der er lidt klam med det her lort her. Sjælland vs. Jylland, ikke? Jeg har slet ikke tænkt over, at der er fugle lort. Det rager mig lidt. Er du klar? Ja. Har du? Nu! Nu! Hvis vi kunne have julefrokost nu, eller jeg havde spist en hel julefrokost, så skulle være hammerende stiv. Jamen, hvis vi skal have koncert, så skal vi ikke være hammerende stiv. Det er det samme som en julefrokost, jo. Det er det. Du har banker et blad røghul. Ses vi i hvert fald live 1. december, fordi der kommer julekuglerne. Og det er et shout-out til... Det er en røv! Se og høre, pigen. Nej! Vi bliver nødt til ligesom at forklare, der er 700 mennesker, der ser med lige nu. Det er det, ja. Så vi er nødt til at forklare, hvorfor det er, I sidder her. Vi har lavet en portvin. Kinky de la Rosa er lavet på vingården Quinta de la Rosa. 1999 vintage er symbolet på den første suspektudgivelse, og der eksisterer kun 50 flasker. 2019 vintage symboliserer 20 år for vores første udgivelse, og det er den nyeste vintage, som vi har kunne lave sammen med Sofia. Horsch vinmager er den anerkendte. Det var George. George. Ergo, det er pisse fucking godt. Det er skide godt rødvin. Portvin. Ligesom suspekt.